Det er det vi er vant til. Baby kom hen, bare dans lidt. Var du i 16 med at skrive bars? Ja, det var starten på rejsen. 24 timer uden søvn, ja det er helt normalt. Når jeg poster er det ikke en prøve, det er en businessplan. Røgte penge op på bordet, det er tom, bestil en flaske. Har en homie der er broke, så betaler for en standsk. Som dig tæller jeg vågen hele døgnet, det kendetegn. På tele 12 timer i streg. Selvfølgelig. Er dope shit for at tjekke ned hænder som coke-trip. Ham der lader mig op, kunne få alle til at choke lidt. Fineste en af den bedste på scene, de bedste kan se det. Min bedste, hun ved det, den næste der blev det, kan teste det hele. Panjen den er klar, så jeg ruller den der gal op. Det er helt tog i fart, man kan kalde det lidt for gallop. Jo der boost, klaveret spiller mega move. Panjen er i hus, vi kan hygge, vi kan cruise. Penge investeret, mig der bedst sommerhus. Hvad ved de om det? Hvad ved de om chicks? Hvad ved de om det? Når de kommer for sent, de snakker om ting, de ikke kender til.